Good evening. My name is Troels Hammer, and I'm here to play like 7 songs for you during the next like 20 minutes from now. And I hope you will enjoy the show here and relax and take it easy and just, yeah, lean back. I will just make a short speech for the Danish audience in Danish, and then I will get back to you later in the show. So just a short Danish speech. Min musik her, den er jo inspireret fra af min barndom. Jeg voksede op i Nordjylland, helt derude, hvor kragerne de vender, op i Vendsyssel. En lille bitte by, der hedder Bjergby. Og der voksede jeg op med min familie, i den der store, voldsomme nordjyske natur, hvor vinden altid står ind for vest, og det er der, hvor melankolien og ensomheden den bor. Der voksede jeg op. Og virkeligheden er den, at jeg brød mig ikke særlig meget om at være i skole, så jeg brugte det meste af min tid ude i naturen. Og der tog jeg ud sammen med mine 2 fede hunde og min lillebror. Og vi havde sådan en tendens til at ville udvide vores territorie. Så vi ekspanderede langt ind over naboernes grunde til stigende irritation for de her mennesker her. En dag skete der det, at mens vi var i gang med at grave et kæmpe stort hul, min bror og jeg og de 2 hunde, vi havde udset os en ko, som var i nærheden, som vi gerne ville prøve at fange, så vi havde lavet sådan en kofælde. Så vi stod og var i gang med at grave et kæmpe stort hul, og så var det, at vi pludselig hørte en lyd, som vi ikke rigtig havde hørt før, og så kiggede vi op af vores hul der, alle sammen, min bror og jeg og de 2 gravhunde, kiggede med undrende øjne op over kanten, og så vi, at vi var blevet omringet af en helvedes masse bønder. De stod med greb og skovler og spader og køller og alt muligt andet, og så råbte de ned i hullet, at nu skulle vi satanede med at have så mange tæsk, der kunne ligge på vores ryg. Så vi sprang ud af hullet som skudt ud af en kanon og løb igennem stokkeslag for de her meget, meget vrede bønder. Og så løb jeg og min bror efter og hundene, og så kom alle bønderne. Og det så ud af helvede til, fordi den ene, han havde sgu en kjole på og gummistøvler, og der var også en, der havde en folkedragt på. Altså, jeg tror, det havde set helt mærkeligt ud. Så musikken, den kommer altså op fra det her miljø her. Den store, grove, nordjyske natur. Og noget af jeg så lærte, det var jo simpelthen at løbe. Og løbe for mit liv. Og det handler den næste sang om. Den hedder Run King. Og så bagefter kommer der et andet nummer, som hedder noget andet, men som handler om nogle andre ting, om det at være i naturen. Men først, Run King. Thank you.
Deroppe i Nordjylland, der var det rigtig svært at få en ven. Der var rigtig langt imellem gårdene, så det var en udfordring. Men der skete en dag det, altså ved et held, tror jeg. Eller måske var det meningen, jeg ved det ikke. Der fik jeg en ven, som hed Andreas Christensen. Og han kom ind i mit liv igennem min mor. Det lyder lidt mærkeligt, ikke? Men min mor, hun hedder Gerda, og hun er kunstner. Og hun ville jo gerne sælge noget af sin kunst. Og så kom der den her mand, det var der i 70'erne, oliekrise og så videre. Der kom en mand forbi, og så sagde han, Gerda, jeg vil gerne købe noget af din kunst. Men jeg har ikke nogen penge, Gerda, sagde han. Og min mor, hun er så heldigvis en krejler-type, ikke? Så hun sagde, jamen ved du hvad, jeg har en stor familie, jeg har mange børn, så hvad, har du noget at bytte med? Altså har du nogle bukser, nogle træsko, eller et eller andet, nogle bananer, eller et eller andet? Jeg er ligeglad, jeg vil bare gerne bytte, sagde hun. Og så gik de i gang med at handle, de to, og så gik der et par uger, så kom der en stor flyttevogn ind på vores gårdsplads, og ud sprang der to flyttemænd, og de gik i gang med at slæbe på sådan en kæmpe stor brun kasse, som de bukserede ind i vores stue, satte op ad væggen, og så gik de. Og så stod min mor der og slog ud med hånden hen imod mig. Jeg var 8 år gammel, så sagde hun, så Troels, nu kan du bare gå i gang. Og jeg glodede på hende og forstod ikke rigtigt, hvad det var, hun havde gang i. Jeg kunne ikke forstå, hvad det var for en brun kasse, den der. Jo, sæt dig nu hen på den stol, sagde hun, og så løft på låget og se, hvad der sker. Og så gik jeg hen og satte mig på stolen, og så løftede jeg låget. Og dernede under låget, der viste sig jo de hvide og de sorte tangenter. Og da jeg kiggede inde i låget, så stod der Andreas Christensen. Så der var han, min ven. Og jeg satte mig ned hos ham nat og dag, og lærte ham rigtig godt at kende. Og i dag, så står han hjemme i min stue. Han kunne desværre ikke være med i dag. Han er jo sådan lidt en korpulent herre. Men nu er han derhjemme, og de næste par sange her, det er dedikeret lidt til det her med venskaber. Altså, de kan se ud på mange måder, og det er vigtigt, tror jeg. Det er vigtigt for mig i hvert fald, at have en slags ven. Så det kan være et sted, det kan være en ting, det kan være en mand, det kan være en kvinde, det kan være et dyr osv. Men værsgo, det kan du selv bestemme. Nu kommer der et par sange om det. Thank you.
Thank you. And now I will play the final song. And it's from my forthcoming album. It's called Bogota. I would like to thank you for listening here. I hope that you have enjoyed it. Thank you.